I december 2020, da arkivarer fra Rigsarkivet gennemgik de sidste klassificerede dokumenter for oliekrisen i 70'erne, stødte de på noget, der aldrig skulle have set dagens lys. En kasse mærket Statsministerens kontor, fortroligt, må ikke åbnes før 2050. Indeholdt restaurantregninger, kvitteringer fra Christiansborg Slotskantine og private notater fra Anker Jørgensens nærmeste medarbejdere. Men det mest chokerende var ikke mængden af dokumenter. Det var, hvad der manglede. 3 mapper, tydeligt nummereret 1, 4 og 7, var væk. Ifølge inventarlisten skulle de indeholde referat af lukkede møder under energikrisen og personlige observationer vedrørende statsministerens arbejdsevne. Hvem fjernede disse mapper? Og vigtigst af alt, hvad skjulte de om den mand, som danskerne troede, de kendte så godt? I aften afslører vi sandheden om de dokumenter, som nogen forsøgte at begrave for evigt. Forestil jer en mand, der stod op 5 om morgenen for at møde arbejderne ved fabriksportene, der aldrig glemte et ansigt, og som kunne citere Karl Marx og fodboldstatistikker i samme åndedrag. Anker Jørgensen var ikke bare en politiker. Han var et symbol. Mens andre socialdemokratiske ledere kom fra universiteter og embedsmandskorridorer, kom Anker fra lagerhallerne. Hans hænder havde løftet kasser. Hans ryg havde buet sig over paller. Hans stemme havde råbt fagforeningsparolen ved strejker. Da han blev statsminister i 1972, var det som om arbejderklassen selv havde indtaget Christiansborg. Men der var noget, som selv hans tætteste allierede ikke vidste. Bag facaden af den joviale, folkekære leder skjulte sig en mand, der kæmpede med dæmoner, som ville koste Danmark dyrt. De første tegn kom allerede i 1973, da oliekrisen ramte Danmark som en tsunami. Arabiske olieproducenter havde lukket for hanen, benzinpriserne eksploderede, og danskerne blev bedt om at fryse i deres hjem for at spare energi. Regeringen indførte bilfri søndage, sænkede termostaterne i offentlige bygninger til 16 grader og bad befolkningen om at tænde færre lys. Men mens almindelige danskere sad i mørke, kolde stuer og spiste havregrød for at spare penge, fortsatte livet på Christiansborg i et helt andet tempo. Restaurantregningerne fra Snapstinget, den berømte kantine i Folketinget, viser et forbrug, der steg med 37% i krisetiden. Hvordan kunne det ske, at de samme politikere, der prædikede besparelser, selv festede som aldrig før? En tidligere tjenestegørende tjener fra Snapstinget, som nu er pensioneret og bor i Nordsjælland, husker det tydeligt. Anker kom næsten hver dag, fortæller han, mens hans hænder stadig ryster let, når han taler om den tid. Ikke til frokost eller middag. Det var de officielle møder. Nej, han kom mellem møderne, om eftermiddagen, sent om aftenen. Og han kom aldrig alene. Tjeneren beskriver, hvordan statsministeren ofte sad ved det samme bord i hjørnet, skjult bag en søjle, sammen med 2 eller 3 nære rådgivere. Bordet blev altid dækket med det samme. En flaske snaps, flere fadøl og senere på aftenen whisky. Vi talte aldrig om det, fortsætter tjeneren. Men vi vidste alle sammen, at når Anker havde haft en dårlig dag i Folketingssalen, så blev det en lang aften ved det bord. Hvad diskuterede de ved disse hemmelige møder? Var det statshemmeligheder, der blev delt over drinkene? Og vigtigst, hvordan påvirkede alkoholen de beslutninger, der formede Danmarks skæbne i landets mørkeste time? Lad os sætte tingene i perspektiv. I 1973 tjente en gennemsnitlig dansk industriarbejder omkring 60.000 kroner om året. En flaske gammeldansk kostede omkring 15 kroner. En fadøl i Snapstinget kostede 8 kroner. Ifølge de bevarede regninger fra Statsministeriets repræsentationskonto blev der i perioden fra oktober 1973 til marts 1974 brugt over 200.000 kroner på repræsentation og forplejning. Et beløb svarende til mere end 3 gennemsnitlige årslønninger. Mens danskerne blev bedt om at spare på varmen og slukke lyset,
brugte deres folkevalgte ledere skatteydernes penge på spiritus i et tempo, der ville få selv moderne politikere til at rødme. Men det var ikke bare mængden, det var timing. Nogle af de største udgifter faldt sammen med de mest kritiske beslutninger om energipolitik, låneoptagelse i udlandet og nedskæringer i velfærden. Der var én mand, som vidste mere end nogen anden om, hvad der virkelig foregik bag de lukkede døre. Hans navn var Erling Dinesen, og han var Ankers nærmeste rådgiver gennem hele kriseperioden. Dinesen var ikke bare en embedsmand. Han var Ankers samvittighed, hans strategiske hjerne, den mand, der ryddede op efter de værste beslutninger. I offentligheden fremstod han som den loyale tjener, altid et skridt bag statsministeren, altid klar med den rigtige mappe, det rigtige svar. Men i de dokumenter, der nu er frigivet, tegner der sig et andet billede. I private notater til sig selv, skrevet i hånden på gult notepapir, beskriver Dinesen en statsminister, der ikke altid var i stand til at følge møderne efter frokost, og som havde svært ved at huske, hvad vi havde aftalt dagen før. I et særligt chokerende notat fra januar 1974 skriver Dinesen: Jeg er nødt til at tage beslutningen selv. AJ er ikke i stand til det i dag. Hvem var Erling Dinesen virkelig? Var han Danmarks usynlige statsminister? Og hvorfor valgte han at dokumentere sin chefs forfald så omhyggeligt? Dinesen var ikke den eneste, der så, hvad der foregik. Flere ministre fra den periode har senere, i interviews og erindringsbøger, antydet, at Anker havde sine dage. Men ingen turde sige det højt, mens han levede. Fagbevægelsen elskede ham for meget. Vælgerne troede på ham, og Socialdemokratiet havde brug for hans karisme. Så de så den anden vej. De dækkede over de gange, hvor han ikke dukkede op til møder. De omskrev hans taler, når han havde glemt, hvad han skulle sige, og de forklarede hans humørsvingninger med stress og overarbejde. Men stress kureres ikke med 15 øl om dagen. Overarbejde forklarer ikke, hvorfor statsministeren flere gange blev set sove i sin bil på Christiansborgs gårdsplads midt på eftermiddagen. Hvad var det egentlig, der drev Anker Jørgensen til fasken? Var det presset fra krisen, eller var der noget dybere, noget mørkere, som man forsøgte at drukne? For at forstå det, må vi gå tilbage til Ankers barndom. Han voksede op i Sydhavnen i København, i et lille rækkehus, hvor faren arbejdede som lagerarbejder, og moren tog rengøringsjobs for at få enderne til at mødes. Der var ikke meget plads, ikke mange penge, men der var kærlighed og sammenhæng. Eller var der? I en sjælden åbenhjertig samtale med en journalist i 1960 beskrev Anker sin far som en god mand, men hård. Hvad betød det? Andre kilder fra kvarteret husker Ankers far som en mand, der ofte kom hjem fra havnen med ølånde og som havde et hidsigt temperament. Vi hørte dem skændes gennem væggene, fortæller en tidligere nabo. Ankers mor græd tit. Og Anker selv, han var altid ude. Altid væk fra hjemmet. Var Ankers forhold til alkohol en arv fra faren? Og hvordan formede denne barndom den mand, der senere skulle lede Danmark gennem landets værste krise siden krigen? Da Anker blev statsminister første gang i 1972, var han kun 57 år gammel. Ung for en regeringsleder. Han havde energi, han havde visioner, og han havde folkets opbakning. Men han havde også en svaghed, som hans fjender kendte alt for godt. Konservative politikere og borgerlige aviser havde længe hvisket om Ankers vaner, men uden beviser turde ingen offentliggøre noget. Det ville have været politisk selvmord at angribe arbejdernes helt uden dokumentation. Men bag kulisserne arbejdede der kræfter, som samlede information, noterede tidspunkter, gemte kvitteringer. De ventede bare på det rette øjeblik. Og det øjeblik kom, da oliekrisen ramte. Pludselig var der ikke råd til fejl. Pludselig blev hver beslutning, hver udsættelse, hver forglemmelse en potentiel katastrofe. Og pludselig begyndte folk at stille spørgsmål. Hvorfor reagerede regeringen så langsomt? Hvorfor var statsministeren så ofte utilgængelig? Hvem tog egentlig beslutningerne? Lad os se på en konkret dag,
den 12. november 1973. Det var en tirsdag, og Danmark stod over for sin værste energikrise nogensinde. Olieprisen var steget med 300% på bare 2 måneder. Reserverne svandt, og eksperter advarede om, at landet kunne løbe tør for brændstof inden jul. Der var indkaldt til krisemøde på Christiansborg kl. 9 om morgenen. Alle ministre skulle være til stede, alle departementschefer, alle eksperter. Det var mødet, hvor Danmarks strategi skulle fastlægges. Men da klokken blev 9, var der en, der manglede. Statsministeren selv. Klokken blev 9:30. 10. 10:30. Endelig kl. 11:15 ankom Anker Jørgensen. Ifølge referatet undskyldte statsministeren forsinkelsen med henvisning til et akut møde med fagbevægelsens ledelse. Men der var intet sådan møde. Fagbevægelsens formand var selv til stede ved krisemødet og ventede på Anker. Hvor var statsministeren virkelig i de 2 timer og 15 minutter? Og hvorfor løj hans kontor om det? En af de tilstedeværende ministre, som først mange år senere talte om episoden, beskriver, hvordan Anker så ud, da han endelig kom. Han var bleg, svedte, og hans hænder rystede, da han bladrede i papirerne. Han forsøgte at lede mødet, men han gentog sig selv, blandede tal sammen, og på et tidspunkt spurgte han om noget, vi allerede havde besluttet 20 minutter før. Mødet, der skulle have varet 2 timer, blev afbrudt efter 40 minutter. Officielt fordi statsministeren havde et presserende møde med udenrigsministeren. I virkeligheden fordi Erling Dinesen diskret hjalp Anker ud af lokalet og op på hans kontor, hvor han kunne hvile sig. Resten af dagen blev alle vigtige beslutninger taget af Dinesen og finansministeren, uden statsministerens deltagelse. Men udadtil blev det fremstillet, som om Anker havde ledet hele processen. Hvordan kunne dette ske i et demokrati? Og hvor mange andre gange blev Danmark reelt styret af folk, som vælgerne ikke havde stemt på? Dokumenterne fra Rigsarkivet afslører et mønster, der gentog sig igen og igen gennem hele kriseperioden. Møder blev aflyst eller udsat. Vigtige beslutninger blev taget af embedsmænd i stedet for ministre. Og Anker Jørgensen blev mere og mere isoleret, omgivet af en lille kreds af loyalister, der beskyttede ham mod omverdenen. Men de beskyttede også omverdenen mod sandheden. For hvad ville der være sket, hvis danskerne havde vidst, at deres statsminister ikke var i stand til at lede landet? Ville der have været kaos? Revolution? Eller ville systemet have korrigeret sig selv, som demokratiet er designet til? Vi kommer aldrig til at vide det, fordi sandheden blev begravet. Indtil nu. Men der var en person, som så alt, og som ikke kunne tie stille for evigt. Hendes navn var Inger Støvring, og hun var sekretær på statsministerens kontor fra 1972 til 1976. I over 30 år sagde hun ikke et ord om, hvad hun havde oplevet. Men i 2008, kort før sin død, gav hun et interview til en lokal avis i Aarhus, hvor hun var flyttet hen efter sin pensionering. Interviewet var begravet i avisens lokalsektion og blev aldrig plukket op af de nationale medier. Men det hun sagde var eksplosivt. Jeg elskede Anker som menneske, fortalte hun. Han var varm, sjov, omsorgsfuld. Men han var også syg. Og vi lod ham være syg, fordi vi ikke vidste, hvad vi ellers skulle gøre. Støvring beskrev, hvordan hun ofte fandt tomme flasker i statsministerens skrivebordsskuffe. Hvordan hun måtte aflyse møder med faderfigurer, fordi Anker ikke havde det godt. Og hvordan hun engang fandt ham sovende på gulvet i sit kontor 3:00 om eftermiddagen. Jeg dækkede ham med min frakke og lod ham sove, sagde hun. Hvad skulle jeg ellers gøre? Ringe til pressen? Ødelægge hans liv? Ødelægge partiet? Inger Støvring døde 3 måneder efter interviewet. Hendes ord er det tætteste, vi kommer på et øjenvidne fra den indre kreds, som tør sige sandheden. Men hvorfor kom sandheden aldrig frem, mens Anker stadig levede? Hvorfor beskyttede selv hans politiske modstandere ham? Svaret ligger i den danske politiske kultur. Det, vi kalder den brede forståelse. I Danmark har vi en tradition for,
at politikere på tværs af fløjene beskytter hinanden mod de værste skandaler. Det handler ikke om venskab. Det handler om systemets overlevelse. For hvis én statsminister kan falde på grund af personlige problemer, kan de alle sammen. Så de indgår en tavspagt. Vi afslører ikke dine hemmeligheder, hvis du ikke afslører vores. Og den pagt holdt, indtil arkiverne blev åbnet. Nu kan vi ikke længere se den anden vej. Nu er vi nødt til at stille de ubehagelige spørgsmål. Hvor mange andre politikere har haft lignende problemer? Hvor mange beslutninger er blevet taget af folk, som ikke var i stand til det? Og vigtigst, sker det stadig den dag i dag? Lad os vende tilbage til de forsvundne mapper nummer 1, 4 og 7. Hvad indeholdt de? Ifølge inventarlisten skulle mappe nummer 1 indeholde referat af møde mellem statsministeren og chefen for Forsvarets efterretningstjeneste 9. november 1973. Det var 3 dage før det katastrofale krisemøde, hvor Anker ikke dukkede op til tiden. Hvad blev diskuteret ved det møde? Og hvorfor skulle referatet fjernes? Mappe nummer 4 skulle indeholde lægeerklæring vedrørende statsministerens helbred, udstedt af professor dr. Henning Christensen, januar 1974. En lægeerklæring. Hvilken sygdom blev diagnosticeret? Og hvorfor måtte offentligheden ikke vide det? Mappe nummer 7 er måske den mest mystiske. Korrespondance mellem Erling Dinesen og Udenlandsk Kontakt, marts 1974. Hvilken udenlandsk kontakt? Og hvad skrev Dinesen, som var så følsomt, at det skulle skjules i over 50 år? Der er dem, der mener, at disse mapper blev fjernet af Socialdemokratiet selv, kort efter Ankers død i 2007, for at beskytte hans eftermæle. Andre tror, at det var efterretningstjenesten, som ikke ønskede, at deres rolle i at overvåge statsministeren skulle blive offentlig. Og så er der en tredje teori, den mest uhyggelige, at mapperne aldrig blev fjernet, men aldrig eksisterede. At inventarlisten blev manipuleret for at få det til at se ud, som om der var beviser, der var blevet skjult, når sandheden er, at der aldrig blev ført ordentlige referater, aldrig blev lavet lægeerklæringer, aldrig blev dokumenteret noget som helst. For hvis alt blev dokumenteret, ville systemet være nødt til at handle, og det ville ingen have. Hvilken af disse teorier er sand, og er der nogen, der stadig lever, som ved det? I de kommende kapitler vil vi dykke dybere ned i Anker Jørgensens liv, fra hans barndom i Sydhavnen til hans dramatiske fald fra magten. Vi vil afsløre de hemmelige møder, de skjulte diagnoser og de udenlandske forbindelser, som aldrig skulle have set dagens lys. Men først må vi forstå, hvordan en mand, der kom fra ingenting, der kæmpede sig op gennem systemet med sine bare næver, kunne ende med at blive fange af sine egne dæmoner. For Anker Jørgensens tragedie er ikke bare hans egen. Det er hele den danske arbejderbevægelses tragedie. Det er historien om, hvad der sker, når vi gør mennesker til helte, og derefter nægter at se, at de er mennesker. Og det er en advarsel til os alle. Hvem beskytter vi i dag, som vi burde holde ansvarlige? Hvilke sandheder gemmer vi væk, fordi de er for ubehagelige at se i øjnene? Indtil sidste øjeblik troede jeg, at vi ville slippe, siger en tidligere officer fra Statsministeriets Sikkerhedstjeneste, mens hans hænder stadig ryster efter 45 år. Denne mand, som vi kalder Henrik af hensyn til hans sikkerhed, var en af de 12 personer, der havde adgang til Ankers private kontor døgnet rundt. Han så alt. De tomme flasker gemt bag bøgerne i bogreolen. De gange, hvor statsministeren ikke kunne huske, hvilket land han skulle besøge næste dag. De desperate telefonopkald midt om natten til læger, som aldrig blev registreret i nogen journal. Vi var ikke bare livvagter, fortæller Henrik, mens han stiger ud over Øresund fra sin lejlighed i Helsingør. Vi var vogtere af en hemmelighed, som kunne have væltet hele det politiske system. Hver dag valgte vi at tie. Hver dag blev vi medsammensvorne. Men hvad Henrik ved, og som han først nu tør fortælle, er langt værre, end nogen havde forestillet sig.
For det handlede ikke bare om alkohol. Det handlede om magt, om forræderi og om en mand, der langsomt mistede grebet om virkeligheden, mens Danmark brændte. Lad os tale om noget, som ingen dengang turde nævne højt. Ankers helbred. I januar 1974, midt i den værste fase af oliekrisen, blev statsministeren indlagt på Rigshospitalet under falsk navn. Officielt var han på arbejdsbesøg i Nordjylland. I virkeligheden lå han på en lukket afdeling, hvor kun 3 læger havde adgang til ham. En af disse læger, professor Henning Christensen, var landets førende ekspert i leversygdomme. Hvorfor havde Danmark brug for en leverspecialist til at undersøge deres statsminister? Sygejournalen fra den indlæggelse forsvandt fra hospitalets arkiver i 1980, men en sygeplejerske, som arbejdede på afdelingen dengang, husker det tydeligt. Han var gul i huden, fortæller hun. Ikke bare lidt gul, dybt gul, som man ser ved alvorlig leverskade. Hans øjne var blodsprængte, og han svedte konstant. Vi vidste alle sammen, hvad det betød. Men vi fik besked på at tie stille, ellers ville vi miste vores job. Anker blev udskrevet efter 4 dage med en recept på medicin, som normalt gives til patienter med kronisk alkoholisme. Men han fik også noget andet. En advarsel fra professor Christensen, som blev overleveret mundtligt, aldrig skrevet ned. Hvis de fortsætter sådan her, har de højst 2 år tilbage at leve i. Det var i januar 1974. Anker levede i 33 år mere. Hvordan var det muligt? Og hvad skete der virkelig på det hospital? Svaret ligger i en lille diskret klinik i Schweiz, Clinique La Prairie i Montreux. Det var ikke en almindelig klinik. Det var stedet, hvor verdens rigeste og mægtigste kom for at få behandlinger, som ikke var tilgængelige andre steder. Celleterapi, eksperimentelle vitaminindsprøjtninger og noget, de kaldte total detox-programmer. I marts 1974, 2 måneder efter sin indlæggelse på Rigshospitalet, rejste Anker Jørgensen til Schweiz. Officielt var det for at deltage i et møde med schweiziske socialdemokrater. Men der var intet sådan møde. I stedet tilbragte han 14 dage på Clinique La Prairie, hvor han fik en behandling, der kostede mere end en gennemsnitlig danskers årsløn. Hvem betalte for det? Statsministerens repræsentationskonto viser ingen udgifter til Schweiz i den periode. Men Socialdemokratiets partikasse viser en donation til international solidaritet på præcis det beløb, som klinikken opkrævede. Var det danske skatteydere, der finansierede statsministerens private lægepleje? Eller var der andre, som havde interesse i at holde Anker i live og ved magten? Her kommer Erling Dinesen ind i billedet igen. For mens Anker var i Schweiz, var det Dinesen, der styrede Danmark. Ikke som fungerende statsminister. Det ville have krævet Folketingets godkendelse. Nej, han gjorde det i det skjulte, ved at underskrive dokumenter med Ankers navn, ved at tage beslutninger og bagefter få Anker til at godkende dem. Ved at fortælle ministre og embedsmænd, at statsministeren har bedt mig om at informere jer om følgende. Det var et kup i slow motion. Og det værste var, at alle vidste det. Finansministeren vidste det. Udenrigsministeren vidste det. Selv oppositionens ledere vidste det. Men ingen sagde noget, fordi alternativet var kaos. Hvis sandheden kom frem, ville regeringen falde. Der ville blive udskrevet nyvalg midt i en krise, og Danmark ville stå uden ledelse i månedsvis. Så de valgte at lade Dinesen regere i Ankers navn. Men hvem var Erling Dinesen egentlig? Og hvad var hans egentlige dagsorden? Dinesen kom fra en helt anden verden end Anker. Han var søn af en højesteretsdommer, uddannet på Københavns Universitet og havde aldrig arbejdet en dag i sit liv uden for embedsværket. Han talte 4 sprog,
læste filosofi på fritid og havde forbindelser til nogle af Europas mest magtfulde politiske netværk. Hvorfor valgte en mand som ham at blive rådgiver for en tidligere lagerarbejder? Nogen siger, at det var ideologi, at Dinesen virkelig troede på Socialdemokratiets værdier. Andre mener, at det var ambition, at han så Anker som en marionet, han kunne kontrollere. Men der er en tredje teori, som først nu begynder at tage form. At Dinesen arbejdede for nogle andre. I de dokumenter, der er frigivet fra Forsvarets efterretningstjeneste, optræder Dinesens navn 27 gange i forbindelse med udenlandske kontakter. Hvilke kontakter? Og hvorfor overvågede efterretningstjenesten statsministerens nærmeste rådgiver? En tidligere officer fra Forsvarets efterretningstjeneste, som nu er pensioneret og bor i Nordsjælland, fortæller om en operation med kodenavnet Vismand. Operationen gik ud på at overvåge Erling Dinesen døgnet rundt. Hans telefonsamtaler, hans møder, hans rejser. Vi havde mistanke om, at han var i kontakt med østtyske agenter, forklarer officeren. Ikke fordi han var kommunist, det var han bestemt ikke, men fordi han spillede et dobbeltspil. Han gav information til øst, og til gengæld fik han information tilbage, som han kunne bruge til at styrke sin position i Danmark. Hvis dette er sandt, betyder det, at Danmarks reelle leder i 1974 var en mand, som var kompromitteret af fremmede magter. Det betyder, at de beslutninger, der blev taget i Ankers navn, måske ikke var truffet i Danmarks interesse. Og det rejser det mest skræmmende spørgsmål af alle. Hvor mange andre Erling Dinesner har der været i dansk politik? Hvor mange gange er vi blevet styret af folk, som arbejdede for andre end os? Men lad os vende tilbage til Anker selv. For selvom Dinesen måske trak i trådene, var det stadig Anker, der var ansigtet udadtil. Og det ansigt begyndte at krakelere. I april 1974, kort efter hans tilbagevenden fra Schweiz, skulle han holde en tale i Folketinget om regeringens energipolitik. Det var en afgørende tale. Den skulle overbevise både oppositionen og offentligheden om, at regeringen havde styr på situationen. Anker havde forberedt sig i dagevis. Talen var skrevet, gennemgået, øvet. Men da han stod ved talerstolen den dag, skete der noget, som ingen havde set komme. Han begyndte at tale, men ordene kom ikke i den rigtige rækkefølge. Han gentog hele afsnit. Han hoppede frem og tilbage mellem siderne, og på et tidspunkt standsede han midt i en sætning, stirrede ud i salen og sagde, "Undskyld, hvor var jeg?" Der blev dødsstille. Så rejste Erling Dinesen sig fra sin plads, gik hen til Anker, hviskede noget i hans øre og hjalp ham tilbage til sin plads. Talen blev aldrig afsluttet. Officielt blev det forklaret med, at statsministeren havde fået et ildebefindende. Men alle, der var til stede, vidste, at det var noget andet. Det var begyndelsen på enden. I de følgende måneder blev Ankers offentlige optræden mere og mere sjældne. Møder blev aflyst. Taler blev holdt af andre ministre. Og når Anker endelig viste sig, var han omgivet af en mur af rådgivere, der styrede hvert eneste ord, han sagde. Men bag den mur var der en mand, der kæmpede for at holde sammen på sig selv. Henrik, den tidligere sikkerhedsofficer, beskriver en aften i juni 1974, hvor han fandt Anker siddende alene i sit kontor 2:00 om natten. Han sad med hovedet i hænderne og græd, fortæller Henrik. Jeg spurgte, om jeg skulle ringe efter nogen, men han rystede bare på hovedet. Så sagde han noget, jeg aldrig har glemt. Jeg er ikke manden, de tror, jeg er. Jeg har aldrig været det. Jeg vidste ikke, hvad jeg skulle svare, så jeg satte mig bare ved siden af ham og blev der, indtil han faldt i søvn. Hvad mente Anker med de ord? Var det en tilståelse? En undskyldning? Eller bare et øjeblik af ærlig selvreflektion fra en mand, der havde båret en maske så længe, at han havde glemt, hvem han var under den? Men der var én person, som aldrig opgav Anker. Hans kone Ingrid.
Hun havde været ved hans side, siden de var unge, havde støttet ham gennem alle kampagnerne, alle kriserne, alle skandalerne. Men nu stod hun over for et valg. Skulle hun fortsætte med at beskytte ham, eller skulle hun fortælle sandheden? I et brev til sin søster, som først blev offentliggjort efter Ingrids død i 2015, beskriver hun sin desperation. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre, skriver hun. Hvis jeg fortæller nogen, hvad der virkelig foregår, vil det ødelægge ham. Men hvis jeg tier stille, vil det ødelægge landet. Hvordan kan jeg vælge mellem min mand og mit land? Brevet er dateret den 12. august 1974. Præcis en uge før Anker pludselig meddelte, at han trak sig som statsminister af helbredsmæssige årsager. Var det Ingrid, der tvang ham til at træde tilbage, eller var der andre kræfter på spil? For der var nogen, som havde meget at vinde på Ankers fald. Inden for Socialdemokratiet var der en gruppe af yngre politikere, der længe havde set Anker som en hindring for partiets modernisering. De kaldte sig selv fornyerne, og deres leder var en ambitiøs økonom ved navn Svend Jakobsen. Jakobsen havde aldrig skjult sin ambition om at blive statsminister, og han havde opbygget et netværk af loyalister, der ventede på det rette øjeblik til at slå til. I august 1974 kom det øjeblik. Jakobsen og hans gruppe begyndte at sprede rygter om Ankers helbred. Ikke åbenlyst, men gennem diskrete samtaler med journalister, med fagforeningsledere, med partiets bagland. De plantede tvivlen. Kan Anker virkelig lede landet? Er han stadig i stand til at tage beslutninger? Bør vi ikke finde en ny leder, før det er for sent? Og langsomt, men sikkert, begyndte stemningen at vende. Selv Ankers tætteste allierede begyndte at tvivle. Var det tid til at lade ham gå? Men Anker ville ikke gå frivilligt. Han havde kæmpet hele sit liv for at nå til toppen, og han var ikke klar til at give slip. Så da Svend Jakobsen og fornyerne kom til ham med deres krav om, at han skulle træde tilbage, sagde han nej. Det førte til det, der senere blev kendt som Augustkuppet. Et møde i Socialdemokratiets hovedbestyrelse, hvor Jakobsen og hans gruppe forsøgte at tvinge Anker ud. Mødet varede i 7 timer. Der blev råbt, truet, grædt. Og til sidst blev der stemt. Resultatet var 8 stemmer for Anker, 9 stemmer for Jakobsen. Anker havde tabt med 1 stemme. Men han nægtede stadig at gå. I må slæbe mig ud herfra, skal han have sagt. Og det var præcis, hvad de var klar til at gøre. Men så skete der noget, som ingen havde forudset. Erling Dinesen, den mand, der havde holdt Anker oppe i månedsvis, den mand, der havde regeret i hans navn, rejste sig og sagde, hvis Anker går, går jeg også, og jeg tager alle dokumenterne med mig. Hvilke dokumenter? Og hvorfor fik det Jakobsen og hans gruppe til at trække sig tilbage? Svaret ligger i de forsvundne mapper, nummer 1, 4 og 7. For Dinesen havde kopieret den, før de blev fjernet fra arkiverne. Han havde gemt dem som en forsikring, en garanti for, at ingen ville våge at røre ham eller Anker. Og nu truede han med at offentliggøre dem, hvis Anker blev tvunget ud. Hvad indeholdt de mapper, som var så eksplosivt, at det kunne true hele partiet? Ifølge kilder, der var til stede ved mødet, handlede det ikke bare om Ankers alkoholisme. Det handlede om penge. Store summer, der var forsvundet fra partiets kasse. Det handlede om forbindelser til udenlandske magter, som ingen måtte vide om. Og det handlede om Svend Jakobsen selv, som tilsyneladende havde sine egne hemmeligheder, som Dinesen havde dokumenteret. Mødet sluttede uden en afgørelse. Anker blev siddende som statsminister. Men alle vidste, at det kun var et spørgsmål om tid, før det hele kollapsede. Og kollapset kom. Men ikke på den måde, nogen havde forestillet sig. I september 1974 blev der indkaldt til nyvalg. Ikke fordi Anker ønskede det, men fordi regeringen havde mistet et afgørende afstemning i Folketinget om økonomiske reformer.
Valgkampen blev en katastrofe. Anker var for syg til at deltage i de fleste debatter. Når han dukkede op, var han forvirret, træt, ude af stand til at svare på selv de simpleste spørgsmål. Pressen begyndte at stille spørgsmål. Oppositionen krævede en lægeerklæring. Og vælgerne vendte sig væk. På valgdagen led Socialdemokratiet sit værste nederlag i 50 år. Anker måtte træde tilbage som statsminister. Men han forblev formand for partiet i endnu 2 år. En skygge af sig selv, holdt oppe af Dinesen og en lille gruppe loyalister, der ikke kunne slippe fortiden. Hvorfor holdt de fast i ham? Var det loyalitet? Eller var det frygt for, hvad han ville afsløre, hvis de lod ham falde? I de næste kapitler vil vi afdække de sidste hemmeligheder fra Ankers tid ved magten. Vi vil afsløre, hvad der virkelig stod i de forsvundne mapper. Vi vil møde de mennesker, der betalte prisen for hans svaghed. Og vi vil stille det ultimative spørgsmål. Kunne det ske igen? For Anker Jørgensens historie er ikke bare en historie om en mands fald. Det er en historie om, hvordan et helt system kan svigte, når vi vælger at se den anden vej. Det er en historie om, hvad der sker, når magten bliver vigtigere end sandheden. Og det er en advarsel til os alle. Hvem beskytter vi i dag, som vi burde holde ansvarlige? Hvilke hemmeligheder gemmer vi væk, fordi vi er bange for konsekvenserne? Og hvornår vil vi endelig lære, at ingen, uanset hvor populære de er, står over loven og over sandheden? Forestil dig, at du er en af de 12 mennesker, der kendte alle Ankers hemmeligheder. Hver medicinsk diagnose, hver flugtplan, hver skjult tunnel under Christiansborg. Nu forestil dig, at du skal vælge at bevare din loyalitet eller redde dit eget liv. Den 22. december 1974 traf disse mennesker det valg, der ændrede Danmarks politiske historie for altid. Men hvad var det egentlig, der fik dem til at vende ryggen til den mand, de havde svoret at beskytte? I de dokumenter, som nu er frigivet fra Forsvarets efterretningstjeneste, findes der et notat med kodenavnet Operation Livbåd. En hemmelig plan, udarbejdet af Ankers egen sikkerhedskreds, for hvordan de skulle redde sig selv, hvis statsministeren kollapsede fuldstændigt. Planen indeholdt falske identiteter, bankkonti i udlandet og kontaktpersoner i Sverige og Norge, der kunne hjælpe dem med at forsvinde. Men det mest chokerende ved dette dokument er datoen. Det blev skrevet den 15. marts 1974. 5 måneder før Ankers nederlag ved valget, på et tidspunkt, hvor han stadig sad solidt i sadlen. Hvad vidste disse 12 mennesker, som fik dem til at forberede deres flugt så tidligt? Og hvem var den 13. person på listen? Den eneste, hvis navn er sværtet ud i alle kopier af dokumentet. Henrik, den tidligere sikkerhedsofficer, som vi mødte tidligere, kender sandheden om den 13. person. Men først nu, efter at have tænkt sig om i flere uger, beslutter han sig for at tale. Vi mødes igen i hans lejlighed i Helsingør, denne gang med hans advokat til stede. Jeg har levet med denne hemmelighed i 45 år, siger han, mens han hælder kaffe op med hænder, der stadig ryster. Jeg har set venner dø, uden at de vidste sandheden. Jeg har set historikere skrive bøger, der er fyldt med løgne. Og jeg har set politikere bygge deres karriere på en myte om Anker, som aldrig var sand. Han tager en dyb indånding. Den 13. person var ikke en sikkerhedsofficer. Det var ikke en rådgiver. Det var Ankers egen læge, professor Henning Christensen, manden, der havde advaret ham om, at han kun havde 2 år tilbage at leve, hvis han fortsatte med at drikke. Men hvorfor skulle en læge have brug for en flugtplan? Hvad vidste Christensen, som gjorde ham til en trussel? Svaret ligger i de medicinske journaler, som professor Christensen førte i hemmelighed. Ikke på hospitalet, ikke i nogen officiel database, men i sin private praksis på Frederiksberg. Disse journaler blev aldrig fundet efter Christensens pludselige død i 1980.
En død, der officielt blev registreret som hjertestop, men som flere af hans kolleger beskrev som mistænkelig. En af disse kolleger, en pensioneret overlæge ved navn Jørgen Mikkelsen, har nu valgt at bryde tavsheden. Henning ringede til mig 3 dage før han døde, fortæller Mikkelsen. Han lød bange. Han sagde, at han havde dokumentation for noget, der kunne vælte regeringen, og at han overvejede at gå til pressen. Jeg spurgte, hvad det handlede om, men han ville ikke sige det over telefonen. Han bad mig om at mødes med ham den følgende onsdag. Men han nåede aldrig til det møde. Mikkelsens stemme knækker. Jeg har altid vidst, at Hennings død ikke var naturlig. Men jeg havde en familie, jeg havde en karriere, og jeg var bange. Hvad stod der i de journaler, som var så farligt, at det kostede en mand livet? Og hvem havde magten til at få en læge til at forsvinde uden spor? For at forstå det, må vi tale om noget, som ingen dengang turde nævne. Ankers egentlige tilstand i de sidste måneder af hans regeringstid. Det handlede ikke bare om alkohol. Det handlede ikke bare om stress eller overarbejde. Det handlede om noget langt mere alvorligt. Noget, som professor Christensen havde diagnosticeret, men som aldrig kom i nogen officiel rapport. I de fragmenter af Christensens private notater, som senere blev fundet i hans søns eje, optræder ordet demens 3 gange. Demens. I en alder af kun 59 år. Hvordan var det muligt? Christensen havde en teori, som han noterede ned den 18. april 1974. Patienten viser tegn på alkoholrelateret hjerneskade, kombineret med mulig tidlig Alzheimers. Hukommelsestab, forvirring, humørsvingninger. Tilstanden forværres hurtigt. Anbefaler øjeblikkelig tilbagetrækning fra offentligt embede. Men denne anbefaling nåede aldrig frem til nogen. Den blev stoppet af Erling Dinesen, som havde fået en kopi af rapporten, før den blev sendt videre. Hvorfor stoppede Dinesen den? Fordi hvis Anker blev erklæret uarbejdsdygtig af medicinske årsager, ville der blive nedsat en kommission. Der ville blive stillet spørgsmål. Og alle de hemmeligheder, som Dinesen havde beskyttet, ville komme frem. Men der var én person, som ikke kunne stoppes. Ankers egen kone Ingrid. Hun havde set sin mand forvandle sig fra den karismatiske leder, hun havde forelsket sig i, til en skygge, der ikke kunne huske deres børns navne. Hun havde fundet ham vandre rundt i deres hjem midt om natten, forvirret og bange. Hun havde hørt ham tale med mennesker, der ikke var der. Og hun havde besluttet, at nok var nok. I august 1974, samme måned som augustkuppet i Socialdemokratiets hovedbestyrelse, tog Ingrid en beslutning, der ville ændre alt. Hun kontaktede en journalist ved navn Lars Andersen fra Politiken, en mand hun kendte fra gamle dage, en mand hun stolede på. Hun bad om et hemmeligt møde, og ved det møde fortalte hun ham sandheden om Ankers tilstand. Men hun stillede én betingelse. Historien måtte ikke offentliggøres, før Anker var ude af politik. Jeg vil ikke ødelægge ham, sagde hun til Andersen. Men jeg vil heller ikke lade ham ødelægge landet. Andersen accepterede betingelsen. Han begyndte at indsamle beviser, at interviewe kilder, at bygge historien op. Men historien blev aldrig offentliggjort. Hvorfor ikke? Fordi 3 dage efter mødet mellem Ingrid og Lars Andersen, modtog Andersen et besøg på sin redaktion. 2 mænd i jakkesæt, der præsenterede sig som rådgivere fra Statsministeriet, men som ikke viste nogen legitimation. De bad om en privat samtale. Andersen, der var en erfaren journalist, vidste, hvad det betød. Men han gik med dem alligevel, ned i et tomt mødelokale i kælderen. Hvad der blev sagt ved det møde, ved kun Andersen selv. Men da han kom tilbage til sit skrivebord en time senere, var han bleg som et lagen. Han lukkede sin computer ned, pakkede sine papirer sammen og forlod bygningen. Han vendte aldrig tilbage til historien om Anker Jørgensen. Og da kolleger spurgte ham hvorfor,
sagde han bare. Der er nogle historier, der er for farlige at fortælle. Hvad blev der sagt til Lars Andersen i det mødelokale? Blev han truet? Blev han købt? Eller blev han vist noget, der fik ham til at indse, at sandheden ville koste mere, end den var værd? Der er dem, der mener, at de 2 mænd var fra Forsvarets efterretningstjeneste. Andre tror, at de var fra en endnu mere hemmelig organisation. En gruppe, der opererede uden for de normale kommandoveje, og som havde til opgave at beskytte statens mest følsomme hemmeligheder. Denne gruppe havde et kodenavn. Vogterne. De eksisterede ikke officielt. Der var ingen budgetter, ingen rapporter, ingen spor i nogen arkiver, men de var der. Og deres opgave var at sikre, at visse sandheder aldrig kom frem. En tidligere embedsmand i Justitsministeriet, som nu er pensioneret og bor i Sydfrankrig, bekræfter eksistensen af vogterne. De blev oprettet i begyndelsen af 70'erne, fortæller han over en krypteret telefonlinje. Deres opgave var at håndtere situationer, hvor normale procedurer ikke var nok. Hvis en minister var kompromitteret, hvis en embedsmand var blevet agent for en fremmed magt, hvis statsministeren selv var blevet en sikkerhedsrisiko. Han tøver. Anker Jørgensen var deres største udfordring. For hvordan beskytter man staten mod dens egen leder, uden at ødelægge selve systemet? Løsningen var at skabe en parallel magtstruktur. En skyggeregering, der opererede bag Ankers ryg. Erling Dinesen var frontfiguren, men han var ikke alene. Der var en hel gruppe af embedsmænd, militærfolk og efterretningsofficerer, der mødtes i hemmelighed hver uge for at koordinere deres indsats. De kaldte sig selv Koordinationsgruppen, og deres møder fandt sted i et sikkert lokale under Forsvarsministeriet. Et lokale, der ikke optrådte i nogen bygningsplan, og som kun kunne tilgås gennem en skjult dør i arkivkælderen. Her blev Danmarks virkelige beslutninger taget i 1974. Her blev det besluttet, hvilke informationer Anker skulle have adgang til, og hvilke han skulle skærmes fra. Her blev det besluttet, hvornår han skulle optræde offentligt, og hvornår han skulle være syg. Og her blev det besluttet, hvornår det var tid til at lade ham gå. Men der var ét problem. Anker vidste det. Han var ikke så forvirret, som de troede. Han havde sine egne kilder, sine egne loyalister, der fortalte ham, hvad der foregik. Og han planlagde sit modtræk. Den 15. september 1974, 2 uger før valget, indkaldte Anker til et møde i Statsministeriet. Han havde inviteret alle medlemmerne af Koordinationsgruppen, selv dem, der troede deres eksistens var hemmelig. Da de ankom, fandt de Anker siddende ved bordenden i det store mødelokale med Erling Dinesen ved sin side. Foran hver plads lå der en mappe. Og i hver mappe var der kopier af dokumenter, referater fra deres hemmelige møder, lister over beslutninger, de havde taget uden hans vidne, og noget endnu mere eksplosivt. Beviser for, at flere af dem havde modtaget penge fra udenlandske kilder. Jeg ved, hvad I har gjort, skal Anker have sagt, ifølge en kilde, der var til stede. Jeg ved, at I har forsøgt at styre mig som en marionet. Jeg ved, at I har planlagt at fjerne mig. Men I glemte én ting. Jeg er ikke dum. Og jeg er ikke alene. Han pegede på Dinesen. Erling har været loyal mod mig hele tiden. Ikke mod jer. Mod mig. Og nu skal I vælge. Enten trækker I jer tilbage og lader mig gøre mit arbejde, eller også offentliggør jeg disse dokumenter, og så kan I forklare det danske folk, hvordan I har kørt et kup mod deres demokratisk valgte leder. Der blev dødsstille i lokalet. Så rejste en af de tilstedeværende sig. En general fra forsvaret, hvis navn stadig er klassificeret. De bluffer, sagde han. Hvis de offentliggør disse dokumenter, ødelægger de ikke bare os. De ødelægger dem selv.
De ødelægger deres parti. De ødelægger alt, de har kæmpet for. Anker smilede. Et koldt, bittert smil. Måske, sagde han. Men jeg har ikke noget at miste mere. I har taget alt fra mig. Min værdighed, min sundhed, min fremtid. Det eneste, jeg har tilbage, er sandheden. Og hvis jeg skal falde, så falder I med mig. Mødet sluttede uden en aftale, men alle vidste, at der var blevet erklæret krig. Og i de følgende 2 uger op til valget, udspillede der sig et drama bag kulisserne, som ingen udenforstående anede noget om. Det var en kamp om magten, om sandheden og om Danmarks fremtid. Og da valget endelig kom, var det ikke vælgerne, der bestemte udfaldet. Det var de kræfter, der havde kæmpet i det skjulte, og som nu var klar til at gøre deres endelige træk. Men inden vi når til den finale, må vi tale om de arkiver, der forsvandt. For i dagene efter valget, mens Anker stadig var statsminister i en overgangsperiode, skete der noget mærkeligt på Rigsarkivet. En lastbil kørte ind på gårdspladsen midt om natten. 6 mænd i uniform læssede kasser ind i bilen. Og da vagten spurgte, hvad der foregik, fik han at vide, at det var klassificeret materiale, der skulle flyttes til et mere sikkert sted. Vagten noterede lastbilens nummerplade, men da han senere forsøgte at spore den, viste det sig, at nummerpladen ikke eksisterede i nogen database. Lastbilen var et spøgelse, og de kasser, den havde med sig, blev aldrig set igen. Hvad indeholdt de kasser? Ifølge arkivets inventarliste var det dokumenter fra Statsministeriets kontor fra perioden 1973 til 1974. Præcis den periode, vi har talt om. Og blandt de forsvundne dokumenter var de 3 mapper, vi har hørt om før. Nummer 1, 4 og 7. Men nu ved vi, at der var flere. Der var mapper nummer 9, 11 og 13. Og der var noget, der blev kaldt den røde mappe. En samling af de mest følsomme dokumenter, som kun statsministeren selv havde adgang til. Hvad stod der i den røde mappe? Og hvem tog den? Henrik, vores kilde fra Sikkerhedstjenesten, har et bud. Den røde mappe indeholdt navnene, siger han. Navnene på alle dem, der havde forrådt Anker. Navnene på alle dem, der havde modtaget penge fra udlandet. Navnene på alle dem, der havde deltaget i kuppet mod ham. Anker havde samlet beviser i månedsvis. Han havde optaget samtaler. Han havde kopieret dokumenter. Og han havde lagt det hele i den røde mappe som sin forsikring. Men efter valget, da han vidste, at han havde tabt, besluttede han sig for at bruge den. Han ville tage dem alle sammen med sig ned. Henrik læner sig frem. Men nogen kom ham i forkøbet. Nogen brød ind i hans kontor natten før han skulle holde sin afskedstale. Og da han kom ind om morgenen, var den røde mappe væk. Anker skal have stået i sit tomme kontor og grædt. Ikke fordi han havde mistet magten, men fordi han havde mistet sin sidste chance for at fortælle sandheden. Eller havde han? For der er en sidste hemmelighed, som først nu kommer frem. Anker havde lavet en kopi af den røde mappe. Han havde gemt den et sted, hvor ingen ville lede efter den. Og før han døde i 2007, fortalte han en person, hvor den var. Den person var ikke Ingrid. Det var ikke Dinesen. Det var ikke nogen fra hans politiske kreds. Det var hans barnebarn. En ung kvinde ved navn Sofie, som han havde et særligt forhold til. På sit dødsleje kaldte han hende til sig og gav hende en nøgle. Når tiden er inde, sagde han, vil du vide, hvad du skal gøre med den. Sofie har aldrig talt offentligt om den nøgle. Men kilder tæt på familien siger, at hun stadig har den, og at hun venter på det rette øjeblik til at bruge den. Hvad åbner nøglen? En bankboks? Et skjult rum? En digital krypteret fil? Og hvornår vil Sofie beslutte,
at tiden er inde. Måske er det nu. Måske er det derfor, disse historier begynder at komme frem. Måske er det Ankers sidste hævn for graven, at sandheden endelig skal frem, uanset hvad det koster. Men lad os ikke glemme de mennesker, der betalte prisen for Ankers hemmeligheder. Professor Henning Christensen, der døde under mystiske omstændigheder. Lars Andersen, journalisten, der blev truet til tavshed og aldrig skrev en stor historie igen. Inger Støvring, sekretæren, der bar på sin viden indtil sin død. Og alle de andre, sikkerhedsofficerer, embedsmænd, politikere, der valgte at tie, fordi de var bange for konsekvenserne. Deres historier er også en del af Ankers arv. For hver gang vi vælger at beskytte magten i stedet for sandheden, skaber vi flere ofre. Hver gang vi ser den anden vej, fordi det er nemmere end at handle, bliver vi medsammensvorne. Og hver gang vi accepterer, at nogle mennesker står over loven, fordi de er populære eller magtfulde, undergraver vi selve fundamentet for vores demokrati. Anker Jørgensens historie er ikke bare en historie om en mands fald. Det er en historie om, hvordan vi alle sammen svigter, når vi lader frygten styre os i stedet for modet. Så hvad skal vi gøre med denne viden nu? Skal vi fortsætte med at fejre Anker som arbejdernes helt og ignorere de mørke sider af hans regeringstid? Eller skal vi have mod til at se sandheden i øjnene? At han var et menneske med fejl, der blev sat i en position, han ikke var i stand til at håndtere, og at systemet omkring ham svigtede både ham og det danske folk. Jeg tror, vi skylder både Anker og os selv at vælge det sidste. For kun ved at forstå, hvad der gik galt dengang, kan vi forhindre, at det sker igen. Og kun ved at stille de ubehagelige spørgsmål, kan vi sikre, at vores demokrati forbliver stærkt. Så lad os spørge, hvem beskytter vi i dag, som vi burde holde ansvarlige? Hvilke hemmeligheder gemmer vi væk i vores egne arkiver? Og hvornår vil vi endelig lære, at ingen, uanset hvor meget vi elsker dem, står over sandheden? For første gang i 45 år accepterer den mand, der var ansvarlig for Anker Jørgensens personlige sikkerhed, at tale foran kameraerne. Det han fortæller os om de sidste uger af Ankers regeringstid, vil vende op og ned på alt, hvad I troede, I vidste. Fra de private samtaler mellem Anker og hans nærmeste rådgivere, til de desperate flugtplaner, til det øjeblik, hvor de indså, at alt var forbi. Henrik sidder nu i sin stue i Helsingør, med sin advokat ved sin side og en bunke dokumenter foran sig. Dokumenter, han har gemt i et bankboks i over 4 årtier. Jeg har ventet på, at nogen ville stille de rigtige spørgsmål, siger han, mens han åbner den første mappe. Nu er tiden kommet. I mappen ligger der fotografier, ikke officielle pressebilleder, men private optagelser fra Christiansborg, taget med et skjult kamera. På det første billede ser vi Anker sidde ved sit skrivebord kl. 3 om eftermiddagen den 18. september 1974, 4 dage før valget. Hans hoved hviler på bordet. Ved siden af ham står der 3 tomme ølflasker og en halv flaske whisky. Bag ham, ude af fokus, står Erling Dinesen og taler i telefon. Dette billede blev taget af en af mine kolleger, forklarer Henrik. Vi dokumenterede alt i de sidste måneder, fordi vi vidste, at der ville komme en dag, hvor nogen ville forsøge at omskrive historien. Vi ville have beviserne klar. Men hvorfor viser Henrik disse billeder nu? Hvad håber han at opnå? Og vigtigst, hvem er det, han forsøger at beskytte sig selv imod? Svaret ligger i de navne, der står på bagsiden af hvert fotografi. Navne på ministre, embedsmænd og rådgivere, der alle vidste, hvad der foregik, men som valgte at tie. Nogle af disse mennesker lever stadig. Nogle af dem sidder i bestyrelser for store virksomheder. Nogle af dem rådgiver nutidens politikere.
og ingen af dem ønsker, at deres rolle i denne historie skal blive offentlig. Jeg har modtaget trusler, siger Henrik stille. Telefonopkald midt om natten. Breve uden afsender. Folk, der følger efter mig på gaden. De vil have, at jeg tier stille. Men jeg er en gammel mand nu. Jeg har ikke meget tid tilbage, og jeg vil ikke dø med denne hemmelighed. Han peger på et bestemt fotografi. Et billede af et møde i Statsministeriets kælder den 20. september 1974. Omkring bordet sidder 8 mænd. Anker er ikke blandt dem. Dette var mødet, hvor de besluttede, hvad der skulle ske efter valget, forklarer Henrik. De vidste allerede, at Anker ville tabe, og de planlagde, hvordan de skulle sikre, at sandheden aldrig kom frem. Hvem var disse 8 mænd? Og hvilken magt havde de til at bestemme Danmarks fremtid uden demokratisk mandat? En af de 8 mænd var Svend Jakobsen, den ambitiøse økonom, der havde ledet fornyerne i deres forsøg på at vælte Anker. Men Jakobsen var ikke længere interesseret i at blive statsminister. Han havde indset, at der var mere magt i at være den usynlige hånd, der styrede tingene bagved. Ved mødet i kælderen præsenterede han en plan, som han kaldte Operation Genopbygning. Planen gik ud på at fjerne alle spor af Ankers sidste regeringsår fra de offentlige arkiver, at sikre, at nøglepersoner fik nye stillinger, hvor de kunne overvåges, og at etablere et netværk af loyalister, der ville sikre, at historien blev fortalt på den rigtige måde. Vi kan ikke ændre, hvad der er sket, skal Jakobsen have sagt, men vi kan kontrollere, hvordan det huskes. Og det var præcis, hvad de gjorde. I de følgende måneder forsvandt dokumenter fra arkiver. Journalister, der stillede for mange spørgsmål, mistede deres job. Og historien om Anker Jørgensen blev langsomt omskrevet til myten om arbejdernes helt, der blev offer for omstændighederne. Men der var én ting, de ikke havde regnet med. At nogen havde dokumenteret alt sammen. Henrik var ikke den eneste, der tog billeder. Der var også lydfiler, optagelser af samtaler, der aldrig skulle have været optaget. En af disse optagelser er særligt afslørende. Det er fra et møde mellem Erling Dinesen og en uidentificeret mand den 5. oktober 1974, 2 uger efter valget, mens Anker stadig var statsminister i en overgangsperiode. Samtalen finder sted i Dinesens private kontor på Christiansborg, og den varer i 37 minutter. I begyndelsen taler de om praktiske ting, hvordan man skal håndtere overdragelsen af magten, hvilke dokumenter der skal arkiveres, hvilke der skal destrueres. Men så, omkring 20 minutter inde i samtalen, siger den uidentificerede mand noget, der får alt til at give mening. Vi er nødt til at sikre, at Anker aldrig taler offentligt om det, der skete. Han ved for meget. Og hvis han beslutter sig for at fortælle sandheden, vil det ødelægge os alle sammen. Dinesen svarer, Anker vil ikke tale. Han er for stolt. Og desuden har vi hans families sikkerhed som garanti. Hvad mente Dinesen med det? Blev Ankers familie truet? Og hvem var den uidentificerede mand, der havde magt til at give sådanne ordre? Stemmeanalyse af optagelsen, foretaget af en uafhængig ekspert, peger på én person. En højtstående officer i Forsvarets efterretningstjeneste ved navn Jens Møller. Møller var ikke et offentligt kendt navn. Han optrådte aldrig i medierne, deltog aldrig i offentlige begivenheder. Men inden for efterretningstjenesten var han en legende. En mand, der havde opbygget et netværk af informanter og agenter, der strakte sig fra Grønland til Mellemøsten. Og han havde en særlig interesse i at beskytte det, han kaldte statens kerneinteresser. For Møller var Anker Jørgensen ikke bare en politiker, der havde fejlet. Han var en sikkerhedsrisiko. En mand, der kendte hemmeligheder om Danmarks forhold til fremmede magter, om hemmelige aftaler, om operationer, der aldrig måtte blive offentlige. Og Møller var fast besluttet på at sikre, at disse hemmeligheder forblev begravet. Men hvordan kunne en efterretningsofficer have så meget magt over en demokratisk valgt leder?
Og hvem gav ham den magt? Svaret ligger i en hemmelig aftale, der blev indgået i begyndelsen af 70'erne mellem den danske regering og visse udenlandske partnere. Aftalen, som havde kodenavnet Nordlys, gav Forsvarets efterretningstjeneste beføjelse til at overvåge og om nødvendigt neutralisere trusler mod statens sikkerhed, selv hvis disse trusler kom fra regeringen selv. Aftalen blev aldrig godkendt af Folketinget. Den blev aldrig diskuteret offentligt. Den eksisterede kun i form af et enkelt dokument, underskrevet af statsministeren, forsvarsministeren og chefen for efterretningstjenesten. Og det dokument gav Jens Møller og hans folk carte blanche til at gøre, hvad de fandt nødvendigt. Da Anker Jørgensen blev statsminister, arvede han denne aftale. Men det er uklart, om han nogensinde forstod dens fulde konsekvenser. For da han begyndte at blive en belastning, var det denne aftale, der blev brugt til at retfærdiggøre overvågningen af ham, manipulationen af hans beslutninger og til sidst fjernelsen af ham fra magten. Anker var ikke bare offer for sin egen svaghed. Han var offer for et system, der havde besluttet, at han var for farlig til at beholde. Men der var et øjeblik, hvor Anker næsten fik overtaget. Det var den 3. november 1974, hans sidste dag som statsminister. Han skulle holde sin afskedstale i Folketinget, en tale, der traditionelt er en højtidelig begivenhed, hvor den afgående leder takker sine kolleger og reflekterer over sin tid ved magten. Men Anker havde andre planer. Han havde skrevet sin egen tale, ikke den, som hans rådgiver havde forberedt, men en tale, der skulle afsløre alt. Henrik var til stede den dag og beskriver, hvad der skete. Anker kom ind i Folketingssalen med en mappe under armen. Det var ikke den officielle tale. Det var noget andet. Vi kunne alle sammen se det på hans ansigt. Han var fast besluttet på at gøre det. At fortælle sandheden, uanset konsekvenserne. Men da Anker stod ved talerstolen og åbnede mappen, skete der noget uventet. Erling Dinesen, der sad lige bag ham, rejste sig pludseligt og hviskede noget i hans øre. Anker blev bleg. Han lukkede mappen, og da han begyndte at tale, var det den officielle tale, han læste op. Ord, han ikke selv havde skrevet. Tanker, han ikke selv havde. Hvad sagde Dinesen til ham? Hvad fik Anker til at opgive sin sidste chance for at fortælle sandheden? Henrik har en teori. Jeg tror, Dinesen mindede ham om hans familie, om Ingrid, om børnene, om barnebørnene. Jeg tror, han sagde, hvis du gør dette, vil de betale prisen. Og Anker elskede sin familie mere end noget andet, så han valgte at tie. Men der er en anden mulighed. En mørkere mulighed. Måske viste Dinesen ham noget. Et fotografi. Et dokument. Noget, der beviste, at hvis Anker talte, ville det ikke bare ødelægge ham selv, men også dem, han elskede. Måske var det et billede af Ingrid i selskab med en af Ankers politiske fjender. Måske var det dokumentation for, at et af hans børn havde modtaget penge fra en tvivlsom kilde. Måske var det noget endnu værre. Vi ved det ikke. Men vi ved, at Anker efter den dag aldrig mere talte offentligt om sin tid som statsminister. Han trak sig tilbage til privatlivet, tilbragte sine sidste år med sin familie og døde stille i 2007. Og med ham døde sandheden. Eller det troede de i hvert fald. For Anker havde gjort én ting, som ingen havde regnet med. Han havde fortalt sin hemmelighed til Sofie, sit barnebarn. Og han havde givet hende nøglen. Ikke bare til en bankboks eller et skjult rum, men til noget meget større. Sofie er nu 45 år gammel, gift, mor til 3 børn og arbejder som lærer i Aarhus. Hun har aldrig søgt offentlighedens søgelys, har aldrig talt med pressen, har levet et stille, normalt liv. Men hun har nøglen.
og ifølge kilder tæt på familien har hun besluttet, at tiden er kommet til at bruge den. I de seneste måneder har hun været i kontakt med flere journalister, historikere og advokater. Hun har bedt om råd om, hvordan hun skal håndtere det, hendes bedstefar efterlod hende. Og hun har ladet forstå, at det hun har, vil ændre vores forståelse af Danmarks politiske historie. Men hvad er det præcist, hun har? Og hvornår vil hun offentliggøre det? Disse spørgsmål forbliver ubesvaret indtil videre. Men lad os vende tilbage til de mennesker, der betalte den højeste pris for Ankers hemmeligheder. Professor Henning Christensen, lægen, der forsøgte at advare om Ankers tilstand, og som fandt sin afslutning under mystiske omstændigheder i 1980. Lars Andersen, journalisten, der blev truet til tavshed og aldrig skrev en stor historie igen. Inger Støvring, sekretæren, der bar på sin viden indtil hendes sidste dage. Og alle de andre, sikkerhedsofficerer, embedsmænd, politikere, der valgte at tie, fordi de var bange for, hvad der ville ske, hvis de talte. Deres historier er ikke bare tragiske. De er advarsler. For hver gang vi tillader, at magten bliver vigtigere end sandheden, skaber vi flere ofre. Hver gang vi accepterer, at nogle mennesker står over loven, fordi de er populære eller indflydelsesrige, undergraver vi fundamentet for vores demokrati. Og hver gang vi vælger at se den anden vej, fordi det er nemmere end at handle, bliver vi selv en del af problemet. Anker Jørgensens historie er ikke bare hans egen. Det er vores alles historie. Og det er en historie, vi er nødt til at lære af, hvis vi vil undgå at gentage de samme fejl. Så hvad skete der egentlig med de forsvundne mapper nummer 1, 4, 7, 9, 11 og 13? Og hvad med den røde mappe, som Anker havde samlet alle sine beviser i? Henrik har et bud, baseret på det han så i de sidste dage af Ankers regeringstid. Jeg tror mapperne blev delt op, siger han. Nogle blev destrueret øjeblikkeligt, brændt i kælderen under Christiansborg. Andre blev sendt til udlandet, til sikre steder, hvor de aldrig kunne findes. Og nogle, de vigtigste, blev gemt af folk, der vidste, at de en dag kunne bruge dem som forsikring. Han peger på en af de mapper, han selv har gemt. Dette er min forsikring. Hvis der sker mig noget, hvis jeg pludselig dør under mystiske omstændigheder, har jeg sørget for, at disse dokumenter automatisk bliver sendt til flere medier. Jeg er ikke den eneste, der har gjort det. Der er andre derude, som også har deres egne kopier, deres egne beviser. Og en dag vil det hele komme frem. Men hvornår vil den dag komme? Og hvad vil konsekvenserne være, når sandheden endelig bliver afsløret? Måske er den dag allerede kommet. For i de seneste år er der begyndt at dukke små brudstykker op. Et dokument her, et vidneudsagn der, et fotografi, der pludselig bliver offentliggjort på sociale medier. Det er som om nogen langsomt, metodisk, frigiver informationen. Ikke alt på én gang, men lidt ad gangen, så offentligheden kan fordøje det. Nogen mener, at det er Sofie, der står bag. Andre tror, at det er en gruppe af tidligere embedsmænd og sikkerhedsofficerer, der har besluttet, at tiden er kommet til at rense deres samvittighed. Og så er der dem, der tror, at det er noget helt tredje. En udenlandsk efterretningstjeneste, der har haft disse dokumenter i årevis, og som nu bruger den til at destabilisere Danmark. Hvem det end er effekten den samme. Myten om Anker Jørgensen er ved at blive revet ned. Og med den falder også myten om det perfekte danske demokrati. Ideen om, at vi er bedre end andre, at vores system er mere gennemsigtigt, at vores politikere er mere ærlige. For sandheden er, at vi er lige så sårbare som alle andre, og at vi har de samme mørke hemmeligheder gemt i vores arkiver. Men hvad betyder det for os i dag? Hvordan skal vi forholde os til denne viden? Nogen vil sige, at vi skal lade fortiden være fortid, at det ikke tjener noget formål at grave i gamle skandaler,
at det kun skader vores tillid til systemet. Andre vil sige, at vi er nødt til at konfrontere sandheden, uanset hvor ubehagelig den er, fordi det er den eneste måde, vi kan lære af vores fejl og sikre, at de ikke gentages. Jeg hælder til den sidste holdning. For hvis vi ikke lærer af Anker Jørgensens historie, hvis vi ikke forstår, hvordan systemet svigtede både ham og det danske folk, så er vi dømt til at gentage de samme fejl. Og næste gang vil prisen måske være endnu højere. Så lad os stille de ubehagelige spørgsmål. Lad os kræve gennemsigtighed. Lad os holde vores ledere ansvarlige. Ikke bare for deres politiske beslutninger, men også for deres personlige integritet. Og lad os aldrig glemme, at demokrati ikke er noget, vi kan tage for givet. Det er noget, vi er nødt til at kæmpe for hver eneste dag. Anker Jørgensens historie sluttede ikke med hans afskedstale i Folketinget. Den sluttede ikke med hans stille tilbagetrækning til privatlivet, og den sluttede ikke engang med hans bortgang i 2007. For historien lever videre. I de dokumenter, der stadig er skjult. I de vidnesbyrd, der stadig venter på at blive fortalt. I de spørgsmål, der stadig ikke er blevet besvaret. Og måske, bare måske, vil Sofie en dag åbne den bankboks, hendes bedstefar gav hende nøglen til. Måske vil hun finde modet til at offentliggøre det, der er derinde. Og måske vil vi endelig få den fulde sandhed om den mand, der engang var Danmarks mest elskede politiker, men som også var et menneske med fejl, svagheder og hemmeligheder. Indtil den dag kommer, er vi nødt til at leve med usikkerheden. Men vi er også nødt til at huske, at sandheden altid finder en vej. Den kan forsinkes, den kan skjules, den kan manipuleres, men den kan aldrig ødelægges fuldstændigt. Og en dag vil den komme frem, om vi er klar til det eller ej. Kære seere, hvis I har fulgt denne tragiske historie til enden, så skriv i kommentarerne, hvilken by I er fra. Det er vigtigt for os at vide, hvor Anker Jørgensen stadig huskes. Og abonner på kanalen for ikke at gå glip af sandheden om historiens idoler.